Så kom det endelig til Europa. SOCOM Confrontation er klar til kamp på PlayStation Network. We're falling behind, men. Take the enemy out. Det er nu mere end 4 år siden, at jeg sidst fordybede mig i Sonys ambitiøse online shooter. Noget, der muligvis startede som et eksperiment og et modspil til Counter-Strike og PC'ens online muligheder, endte som en af de mest seriøse multiplayer-oplevelser i PS2'ens guldalder. Og hvor er det fedt at starte SOCOM Confrontation op på sin PS3 og opdage, at den nye udvikler Slant 6 er vendt helt tilbage til rødderne. Væk er de åbne områder og køretøjerne fra SOCOM 3. Nu handler det igen om den rå, rendyrkede holdkamp på små strategiske maps, hvor man skal duellere i smalle gyder og i mørke grotter. Ligesom dengang, hvor SOCOM var rigtig fedt. Der var mange bugs ved lanceringen, som f.eks. at kuglerne fløj i alle andre retninger end der hvor man sigtede, og de udenlandske anmeldelser af Confrontation taler deres eget sprog. Men nu er der gået et par måneder, og spillet har fået op til flere tekniske overhalinger. Det er stadig ikke fejlfrit, og man vil opleve at blive smidt af servere eller helt ud i PS3'ens dashboard i ny og næ. Men når det først kører, fungerer spillet til gengæld også helt optimalt. Kontrollen sidder lige i skabet, og de dynamiske lysskift er med til at gøre oplevelsen ekstra intens, især når man kan gemme sig i skyggerne. Og intensitet er netop SOCOMs største force. 32 spillere i en deathmatch, det er bare kaos, mens det taktiske spil er i centrum, når 8-16 spillere mødes. Især når man spiller på ægte SOCOM-manér, uden respawns. Din oplevelse med SOCOM afhænger af 2 ting. De folk, du spiller mod, og tålmodighed. Masser af tålmodighed. Loadetiderne kan være dræbende, og gameplay det er krævende. Det handler først og fremmest om træning, om at få styringen ind og ligge på ryggraden og naile de headshots, om at lære banerne at kende ud og ind, og så er det næsten et must at være med i en klan, hvis man vil have størst udbytte af løjerne. Noget af det bedste ved SOCOM er, at det er omfattet af et godt og seriøst spillermiljø, ovenikøbet med rigtig mange danske SOCOM-entusiaster. Serversystemet er super fedt, og i modsætning til mange andre online-spil, bliver du ikke bare kastet ud i en tilfældig match mod en irriterende 12-årig tysker, der insisterer på at få dit headset til at eksplodere med højfrekvente kropslyde. Regions- og nationsinddelingen gør det nemt at finde en dansk server. Største minus er det stærkt begrænsede udvalg af baner. Selvom gamle kendinge som Frostfire, Crossroads og Desert Glory er tilbage, så er der stadig rigtig mange baner fra SOCOM 1 og 2, man savner. Forhåbentlig har Sony planer om en map pack i den nærmeste fremtid. Trods nogle til tider lidt ustabile servere, så var min oplevelse med SOCOM Confrontation faktisk rigtig underholdende. Slant 6 har fanget den helt specielle SOCOM-magi, som jeg husker den, som gør, at man bare ikke kan slippe det igen, når man først er kommet rigtig i gang. Lige så bittert det er at tabe, lige så fantastisk er det at vinde. Og gameplayet er akkurat lige så fængende, som det var dengang på PlayStation 2. Nu mangler vi bare nogle flere baner.